Huster Juhl, du deltager i HSH Pro Camp. Hvad mener du, at du kan tilbyde deltagerne? Jamen, jeg kan tilbyde kvalificeret fløjtræning. Der er rigtig mange aspekter i fløjtræning. Det er egentlig ikke bare at hoppe ind og så sætte den ind i kassen. Jeg tænker, jeg vil kunne tilbyde noget træningsiver, noget træningsmentalitet, hvordan man skal gå til træning, og så også, hvordan man skal forholde sig til det mentale aspekt, fordi at der er rigtig mange mentale kvalifikationer, man egentlig skal have som fløjspilleren, hvor at der er hurtigt fra succes til fiasko. Du er selv blevet trænet af Nicolaj Krikau gennem dine ungdomsår, og har selv spillet sammen med Peter Balling. Hvad mener du, de kan tilbyde til de her deltagere? Jamen, først og fremmest, det er to meget kvalificerede inden for hver deres område. Nicolaj er en rigtig, rigtig dygtig træner, og der sidder et rigtig godt håndboldhoved på ham. Så i forhold til hans mandskabsbehandling, det er jo noget, jeg selv har mærket på øverste hylde, at han var rigtig god til, og samtidig også være et menneske, når han har brug for det. Peter sidder der bare en rigtig, rigtig god venstrearm på. Jeg har selv spillet mod ham nu i 4 år, spillet med ham i 2 år, og man er stadigvæk ikke helt lurer, hvordan det er, man lige får dækket op på ham, fordi han har det hele. Men hvorfor deltager du selv i HSH Pro Camp? Jamen, det gør jeg, fordi jeg synes, det er spændende. Altså, jeg kender samtidig også de folk, der står bagved og støtter rigtig meget omkring H-Shop og alt det, de gør for håndboldsporten her i Danmark. Så det er samtidig også at kunne dele noget ud af min egen erfaring og de egne ting, som jeg selv har været igennem. Jeg har også været på de forskellige håndboldskoler, der har været mindre, og der synes jeg, at der skal vi have et kvalitet op i det der, og det tror jeg, der kommer i H-Shop Camp. Så hvorfor synes du, at man som deltager skal deltage i H-Shop Pro Camp? Det synes jeg blandt andet, fordi at der er rigtig mange unge knægte, som jeg selv også rendte rundt og havde den ønske og den drøm om at komme til at spille som professionel håndboldspiller. Og kunne give dem nogle redskaber til at opleve det, det vil jeg rigtig gerne hjælpe med. Buster, jeg siger tusind tak, og vi glæder os rigtig meget til at se dig til HSH Pro Camp. Tak skal du have.